Jeg gik jo på Helligkors skole, og der gik jo ikke ret lang tid efter krigen, så tog de forskellige skoler rundt omkring og indkvarterede alle de her tyske flygtninge, som var kommet hertil. Og de blev indlogeret, eller de tog simpelthen skolerne og lukkede dem for skoleelever, og så var det så tyskerne, de boede på de her skoler. Både på Helligkors skole og så på Kapelvej skole. Den lå skråt over for, hvor vi boede. Og der kan jeg tydeligt huske, når jeg gik ude på gaden på Kapelvej, så hang tyskerne i vinduet. De var forbudt at gå udenfor. De måtte ikke gå udenfor. Der gik altid en vagt, en frihedskæmpervagt, gik vagt uden for indgangene, og der måtte tyskerne ikke forlade de her skoler, hvor de var på. Men de hang så ud af vinduerne, og jeg kan huske, at der var så nogen deroppe fra, der smed en mønt over til os, der andre legede over på fortovet. Og da vi kiggede på den, det var en tysk pfennig. Den smed vi så over i hovedet på dem igen. Vi skulle ikke have noget fra de her forbandede tyskere. Og den, netop fordi de så tog skolerne, det kunne jo ikke nytte noget, fordi vi skulle jo i skole alligevel, men så var jeg i skole, blandt andet kan jeg huske, at jeg var i Frelsens Hærs lokaler over i Gartnergade, hvor vi så havde skolegang, og ligesådan var jeg i Brorsonskirkens krypt, hvor vi så også havde skolegang, og der var vi sådan rundt omkring, hvor der nu var nogle ledige lokaler. For skolerne, de blev taget efterhånden, og jeg mener, de var der i hvert fald mindst et år eller to, hvor de havde simpelthen lukket skolerne, og da de så efterhånden blev smidt ud, eller hvad de sendt hjem igen, så skulle de skoler rengøres og luses af, fordi de var jo rigtig godt misligt brugt imens tyskerne havde været der, så der gik noget tid, inden vi så kunne komme tilbage til vores skoler igen.